Ronaldinho debuterede for det brasilianske hovedlag 22. juni 1990 i en venskabskamp mod Latvia. Han var allerede fremtrædende i ungdomskategorierne efter at have skinnet i U17 verdensmesterskabet i 1997, da han blev topscorer med 3 mål. I sin første officielle konkurrence med hovedlaget, Copa America i 1990, fangede han verdens opmærksomhed ved at score et ikonisk mål mod Venezuela og drible forbi modstandere med en række spektakulære spil. Brasil endte op med at vinde titlen i den turneringen. Ronaldinho blev kaldt op til verdensmesterskabet i 2002, holdt i Sydkorea og Japan, og dannede den berømte R-trioen sammen med Ronaldo og Rivaldo. Et af de mest ikoniske øjeblikkene i karrieren hans var i kvartfinalen mod England, da han scorede et uforglemmeligt frispark og overraskede keeper David Seaman med et langskud. Ronaldinho gav også assisten til Rivaldos mål i samme kamp. Selvom han blev utvist i det spillet, var han medvirkende til, at Brasil vandt sit 5. verdensmesterskab. I 2004 deltog Ronaldinho i Copa America, men blev udhvilet i slutfasen, da Seleção brugte et alternativt lag og unge løfter. I 2005 på Confederations Cup var Ronaldinho en nøggelspiller og hjalp Brasil med at vinde titlen. Han scorede mål og gav assist og blev kåret til den bedste spilleren i finalen mod Argentina, som endte med 4 en brasiliansk sejr. Ved verdensmesterskabet i 2006 i Tyskland ankom Ronaldinho som et af de største navne i verdensfodbolden og var den nåværende verdensspilleren i FIFA 2004 og 2005. Brasil blev imidlertid elimineret i kvartfinalen af Frankrig. Lagets generelle præstationer, inkluderet Ronaldinhos, faldt under forventningerne. Efter 2006 deltog Ronaldinho fortsat i nogle konkurrencer for landslaget, men hovedpersonen hans begyndte at aftage. I 2008 ledede han OL-laget ved legene i Beijing, men Brasil endte op med bronzemedaljen. Til trods for nogle strålende øjeblik som venskabskamper og indkaldinger til specifikke kamper, blev han ikke kaldt op til verdensmesterskabet i 2010, nu som markede begyndelsen på hans permanente afgang fra hovedlaget. Ronaldinho afsluttede sin karriere med det brasilianske landslag med 97 officielle kamper. Nogle kilder vurderer uofficielle venskabskamper, noget som bringer tallet til 102. 33 mål for hovedlaget. Vigtige titler som VM 2002, Copa America 1990, Confederations Cup 2005. Ronaldinho Gaúcho var en af de største artisterne i brasiliansk fodbold og fortryllede fansen med sin dygtighed, karisma og geni. Til trods for opture og nedture, vil tiden hans med det brasilianske laget altid blive husket for de magiske øjeblikkene og titlerne, han hjalp til med at vinde.